Der er en utrolig stemning, når man ser altså det der passagerfly passere lige under månen og forsvinde ud mod ud bag bjergene og forestiller sig, at det snart skal lande og sådan noget. Der er mange ting i det billede allerede. Det er fandme godt. Det er fandme godt arrangeret. Men jeg nyder faktisk stemningen, altså den ro, der er, den fjerne susen af aftenens trafik. Det er nogle små prikker, der bevæger sig afsted. Altså det der sceneri dernede, det vil simpelthen ikke være der uden morgen. Men det vil det ikke. De skibe, der ligger dernede, det er jo sådan, det er jo ren grafik. Som tegninger, altså pennetegninger, eller som raderinger. Og den måde, som månen har lagt sådan et sølvflade hen over vandet, altså det er endda dårligt beskrevet, og det er jo det er meget mere rigtigt. Det glitrer jo lidt, og det er sådan lidt nubret overfladen. Det er jo fantastisk, altså det, månen altså også klipper landskabet ud om natten. Laver sådan en relief. Så på den måde altså, det kræfter man en stor funktion, som lysmester den har. Ikke? Altså, selv i et så fuldstændig veloplyst bysamfund som den her lille havn. Ikke? Altså, den står der bagved og gør det bedre, end nogen film kunne have gjort det.